Hej og velkommen. Så skal vi i gang med bane 2, og lad os se frem til det og se, hvor længe jeg kan ikke lade være med at dø, og hvor mange mønter jeg skal have fat i. Så lad os gå i gang. Yes. Så boink. Ja, jeg fik den. Godt. Og ja. Da. Vi tager ikke nogen chancer. Nej. Ding. Og boink. Yes. Jeg kan ikke huske det. Shit. Hop. Nej, ikke endnu alligevel. Nej, jeg havde det der. Jeg klarede det så godt, det her. Og jeg tror, der er noget her. Yes! Ja, og så kan vi bare køre igennem. Men jeg ved ikke, om vi skal gøre det, fordi at der skal være en eller anden blomst her. Og jeg gør det bare lige med. Nej, jeg har ikke nok tempo på. Jeg tror, vi skal herned. Hvis jeg husker rigtigt, yes. Og her er der også nogle mønter, vi skal lige have fat i. Jeg tror, jeg overgik en blomst næsten i starten. Så det kan vi ikke få set, før jeg finder den næste blomst. Og jeg misforstod med, at det var en gumbas. Det her er ikke en gumbas, det er en flyvende skildpadde. Bum. Jamen, jeg ved godt, jeg tager min tid, men jeg gider simpelthen ikke at dø i så mange gange. Hvad laver jeg? Hop. Godt. Hvad laver jeg? Ej, så er der ikke engang en. Men vi klarer det egentlig godt, synes jeg. Vi klarer det egentlig pænt. Okay. Ej. Det er det, jeg siger. At nogle gange så registrerer knapperne ikke lige med det samme, at man hopper. Det er jeg kendt for. Nå, vi skal ind nu i vandbanen. Og jeg ser frem til. Så, vi gemmer lige her. Så, det er vel i orden. Det skal ikke være, hvor man skal prøve at undgå at gemme, uden at dø. Og starte helt fra starten af igen, vil det første verden nummer 1. Det vil jeg ikke helst ikke. Det bliver jeg lidt frustreret her. Det var tæt på det der. Kan vi lige? Ja, tak. Og yes. Og wow, det var eddermame tæt på det der. Det var ikke tæt på. Men indtil videre så klarede vi det rigtig godt. Og vi tager lige her. Yes. Vi klarede det rigtig godt. Må jeg selv mene. Det var en forkert knap, jeg trykker. Sådan. Så har vi klaret den bane. Se om vi får noget fyrkeværi for vores gennemførsel. Ja, vi gjorde så en hel masse. Sådan. Og vi gemmer lige her igen. Så. Og hvad jeg kan huske, så kan man bare løbe hele vejen igennem banen. Det vil jeg nok ikke gøre. Stop bare lige op. Sådan. For at holde lidt bedre ud den næste gang. Boom. Yes. Ej. Stop da. Nej, det her, jeg har fået nogle problemer, kan jeg huske. Jeg tror, det her, jeg får nogle problemer, for jeg kan huske, at ja, det er her, jeg får problemer. Hop. Og så kan jeg løbe vis hele vejen igennem. Yes, jeg kan så. Wow, hvor klarede jeg det rigtig flot. Ja. Sådan. Så klarede vi det. Og vi fik også fyrkeværi i den her. På vej mod den falske bøvser. Så gemmer vi altså lige her, så vi ikke skal hele vejen tilbage. Det vil ikke være rart.
det er jo ikke nogen challenge der, det er bare et lille hyggeligt... Jeg skal lige... Jeg er lidt bange her. Ja, først den... Okay, den... Og hopper vi! Og vi tager den der... Hopper vi her... Nogle gange... Så tager vi den nederste her... Tager vi stille og roligt... Fordi at jeg vil nødt dø... Så hurtigt igen... Yes... Yes... Nej! Hvad skete der? Jeg kunne ikke se noget for mig. Vi matcher lige der, yes. Vi klarer det rigtig godt. Vi kan lige være der godt. Vi kan lige hoppe over der, yes. Vi løber. Ja! Sådan! Denne gang fik vi den. Og hvem er gemmer sig bag her? Det gør to Toad. Tak Mario. Men prinsessen er et andet slot. Altså igen. En snebane kommer vi til. Men jeg vil sige tak fordi I så den her episode. Og håber I kunne lide den. Og jeg vil se frem til hvor svært det bliver. Det bliver rigtig rigtig svært hen ad vejen. Så tak for I så med. Og I må have jer mundre. It's-a me, Mario!